Danmark er et velhavende land, og det er det, fordi vi havde høj økonomisk vækst engang. Nu er det gået i stå, så hvad skal vi gøre for at få den høje vækst tilbage igen? Vi kan gøre tre ting. Det første er at få skattetrykket ned og afskaffe nogle skatteformer helt. Det andet er at simplificere lovgivningen og afskaffe nogle love helt. Og det tredje er at decentralisere, det vil sige at give ansvaret tilbage til nærsamfundene og til borgerne, hvor det hører hjemme. Hvorfor er der ingen fremdrift og vækst i det danske samfund? Og hvor i verden er man dygtig til at skabe vækst? I Danmark har vi det problem, at skatten er for høj. Vi gør ikke nok for iværksætterne, vores uddannelse er for dårlig. Hvordan bringer vi Danmark tilbage på sporet igen?